Vi danskere er rigere end nogensinde før. Antallet af fladskærmer og ferierejser, der suser over diskene, er større end nogensinde. Alle os, der de seneste år har kunne se friværdien i vores faste ejendom vokse og vokse, kan måske have svært ved at forestille os, at der hver dag er danskere, der bogstaveligt talt bliver smidt på gaden. Fra 2001 til 2005 er antallet af fattige danskere steget fra 164.000 til 212.000. Altså en stigning på 48.000 fattige på bare 5 år. Og så er de studerende ovenikøbet trukket fra. Og vi kan se den opgørelse, vi har før, at der er blevet flere danskere, der ligger under den grænse, som OECD betragter som fattigdomsgrænsen under din regering. Jeg skal bare lige forstå det rigtigt. Det tror du ikke har noget som helst at gøre med, at der samtidig bliver sat flere mennesker på gaden? Jamen, jeg vil ikke anerkende, at der bliver flere fattige.